I threw away in the well. Don't ask me, I never tell. I looked to you as it fell. But now you're... Hvor er du dårlig. Skid hjem, ikke til her. Du dræber mine ører. Kan jeg se, hvad der er galt ved den her situation? Folk, de råber og skriger grimme ting af Jonathan. Og det gør ondt på Jonathan. Han er såret. Og nu er hans drøm ødelagt. Alt sammen på grund af de grimme ord. Så tal om det. Jeg synes, du klarede det godt. Synes du? Ja.